God aften. Klokken er ved at være 8 her. Meget flot dag igen her. Men det ændrer jo rigtig på, at jeg ingen penge har. Det ser jeg vist tit på video, men det er den skinbare sandhed. Jeg er blanket af, jeg er ribbet for penge, jeg er drænet for penge. Min konto er lænset. Og der er flere regninger på vej. Lad os tage en skive franskbrød, men der er altså andet end penge i livet. Det er noget, jeg går og tænker på hele tiden. Jeg er godt klar over, at jeg skal betale de afdrag. Det skal jeg resten af året i næste år også. Så det er ikke sådan noget, jeg ligger og græder mig i søvn over. Hvad skal vi spise? Der er også noget franskbrødsnoget-agtigt. Jeg synes, vi skal det der hamburgerryg. Men det er jo fredag aften. Vi kan også prøve at lave en hamburger. Vi har ikke noget skinke, så vi kan lave sådan en hamburgerryg med ost. I stedet for skinke og ost, så laver vi en hamburgerryg. En hamburgerryg-ost. Ja, det kan jeg ikke engang udtale. Nej, jeg har det helt fint med at... Jeg har det fint med at betale de afdrag. Det er ikke noget, jeg gør med glæde eller noget som helst. Jeg har betalt mange, mange år, og jeg har betalt nu. 5,5 år. Så det er derfor, det er svært at komme ud af gæld. Stor gæld, fordi det er mange år. Det er, så jeg har ikke særlig høj indkomst, så det er svært bare at komme ud af en gæld af måske 200.000. Plus renter. Så altså sidder jeg med unge og lige pludselig har en gæld på 200-300.000, jamen så kan det altså tage nærmest over langt over 10 år at komme ud af. Hvis man også har en lav indkomst, jamen, så er det ikke så meget, man kan betale. Man kan ikke betale lige så meget, som mig gør. Som jeg gør, kan ikke betale 7.000 om måneden. Altså, der er ikke mange mennesker, der kan betale så mange penge. Det kan jeg kun gøre, fordi min husleje er mindre lav end alt muligt andet. Så fordi jeg hverken ryger, drikker og ikke noget kaffe. Jeg sidder hjemme det hele tiden. Jeg kommer ikke nogen steder hen. Jeg bruger ikke penge til transport og rejser og noget, så jeg sidder bare her. Så jeg bruger penge på lidt mad og lidt cola og sådan noget. Men nu er det noget billigt noget, jeg spiser cola og sådan noget. Jeg bruger måske dog nok 100 kroner om måneden, selvom jeg drikker cola hele tiden. Jeg kan få 20 sådan nogle colaer for 120 kroner næsten. Eller 7 kroner stykke. Så er det 140 kroner, så meget cola jeg drikker. Jeg drikker altså ikke 20 liter cola om måneden. Så men jeg bruger nok 200-300 kroner på saftevand om måneden, men det er jo heller ikke meget, 10 kroner om dagen. Cola, saftevand og en enkelt mælk. Det er så nok uden mælk. Men det sagde jeg, kunne bare drikke vand og brød. Man kan altså godt overleve på sådan noget brød her. Hvis jeg virkelig skulle tabe mig sådan rimelig hurtigt, jamen så må jeg leve af vand og brød helt år. Og lidt frugt. Vand og brød og lidt frugt som bananer og sådan lidt. Og så lige et måltid varmt mad to gange om ugen, to-tre gange om ugen. Det kunne man sagtens godt leve af. Og det varme mad, det kunne være kogte ris med karriris, med stegte grøntsager. Med løg og gulerød. Så lad mig lige ordne det her. Så har vi en hel skive hamburgerryg. Vi har ikke noget rigtig skinke. Jeg tror da, at man kan få en pakke skinke ned i Lidl for 12 kroner, de har. Yes, det er sådan en hamburgerryg. Ost med hamburgerryg. Skinke og ost. Men der er også en film, der starter på DR2 midt. Klokken 8. Så er der TV-avis, og så kommer der en film med på TV-avisen. Jeg ved ikke, hvad jeg har haft i den pose.
Det er nok mit franskbord, der lå her i. Så jeg kan måske, nej, jeg kan ikke nå i morgen. Så 2 dage nu, før jeg kan spise det her. Og så er der en helt rugbrød. Og nu skal jeg lige gennem weekenden her. På mandag kommer min YouTube-penge måske. Det eneste, der sker, det er der, at jeg mobilpager min mor en masse penge. Og så skal jeg have 800 kroner mere over i august måned. Og så se, det eneste, der sker. Men når YouTube-penge er kommet, ja, så kunne jeg jo cykle i Lidl. Og lige købe et par billige cola mere. Jeg har jo 69 kroner min punge. Jeg har 69 kroner. Jeg tror faktisk, der er en film, der starter nu.